Jeg vil læse et stykke fra bogen Tale med træer, og det stykke, jeg vil læse, hedder Kærlighedens ø. Og motivet, det er et landskab formet som et hjerte, eller et landkort formet som et hjerte. Jeg ved ikke, om du kan se alle de små destinationer af kærlighed skrevet ind i kortet. Kærlighedens ø. Vil du med på en kærlighedsrejse? Vi starter med en rolig sejltur ned ad floden af omsorg, som slynger sig sindrigt afsted. Efter en stund munder den ud i respektens sø, hvor vi ser hinanden dybt i øjnene. Derfra drejer vi ind ad ærlighedens vej, som fører os direkte til modets rige. Her sørger vi for at fylde på med proviant, for denne rejse kommer til at kræve store mængder af mod. Turen går nu via de givende marker til venlighedens strand, hvor vi tager os et langt hvil for at varme vores sjæle og genvinde kræfter. Med fornyet styrke drager vi efter en stund videre til vores næste stop, Sandhedens slot. Dette kan være et hårdt, men også øjenåbnende sted at besøge. Alle, der nogensinde har besøgt Sandhedens slot, drager lettet videre, men selve besøget kræver mod. Derfra vil vi vandre direkte ind i tilgivelsens by og blive der så længe det er nødvendigt, for at rumme, hvad vi så i sandhedens lys. Og når tilgivelsens by har delt sine skatte med os, går vi med bløde og lettede hjerter videre gennem empatiens dal og troens bakker. En tur, vi nyder i fulde drag. Vores rejse leder os dernæst gennem de lyttendes land. Et vigtigt sted at kende for kærlighedsrejsende. Og når vi har lært at lytte dybt med fuld tilstedeværelse og uden dom over for både os selv og andre, er vi parate til at gå videre til klarhedens bjerg. Udsynet fra klarhedens bjerg er fantastisk og sætter alting i perspektiv, så selv store problemer synes mindre, og kærligheden får en ekstra chance. Derfra kan vi også skimte vores endelige destination, hjertets visdom. Hjertets visdom er et indbydende sted at opholde sig, for det rummer lidt af alle de steder, vi har besøgt på rejsen. Og uanset hvor mange kærlighedsrejser vi tager på, vil vi altid vende tilbage til hjertets visdom. Vi ses på kærlighedens ø. Vi ses på kærlighedens ø. Og bogen Tale med træer med 36 poetiske tekster, kreative vitaminer, som jeg kalder dem, til din sjæl. Den finder du i min webshop. Jeg skal nok sætte et link under neden. Eller foroven, hvor end du ser den her video. Hej!